Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Ja. I dag der skal vi lave en 126 rated draft channels. Kom on. Ja, jeg har været med, som I kan høre herinde, og ja, det skal jeg nok ikke sige. Nå. Og vi har et forsøg den her gang. Et forsøg. Kom nu. Vi har en L2 her, decent nok. En fin angriber. Decent. Vi vil gerne have en 126, men ja. Ej, Crespo for. Vi tager Berbatov. Nå. Og så en venstre ving her. En dejlig en af slagsen. Det kan vi. Det kan vi godt lide. Der er han der. Ja, vi tager 92 for rating. Og det kalder man akavet, men det er. Der er lige en telefon, der ringer på. Der er lige en telefon, der ringer. Og det er som det er. Vi må lige leve med det her. Det er ikke lige de bedste content i verden. Men det går. Ja, vi ses. Breaking news. Det er fordi mig og Jeppe, vi skal have en sovsal. Ja, det skal vi. Bun Marti. Hvor har et billede? 97. Ja, det går sgu nok. Nå. Han kommer med mine ting om 2 minutter. Ja, det skal så jeg går lige ud og henter mine ting om 2 minutter. Ja, så han kommer tilbage igen. Ja, jeg henter mine. Hvor er det godt waiting, det her. Ja, vi har vores ven ved siden af, ja. Kan man høre, hvilken en der er hvem egentlig på stemmer? Hvor lang tid? Okay, hvis jeg siger Bumba, så siger du klart. Bumba? Klart. Hell yeah. Lækker. Sådan her. Ja. Vi troede, det der var en, der kom ind her. Jensen. Så 91 til rating til at starte med. det er ikke så godt. Kan man jo, det er fint nok. Har du fået i Barbo igen? Ja, vi kan se bare på fik igen. Ja, Centerback. Chill off. Det er decent, det her. Vi skal lige have Kepa ud i hvert fald, og så skal vi have en masse andre ud. Okay. Men vi holder fint nok på way. Ja, i stedet for Bertov. Det er cool. Prøv at se, skal jeg lige give jer et lifehack? Prøv at se, i stedet, så bare lige start med at sætte ham herover. Fordi at, så kan jeg bare lige gøre sådan her. Og så prøv sikkert bit. Hvad mangler? Det gør de der. Og hvis I vil have noget mere content af det her FIFA. Hvis I vil have noget mere content, så smid lige et like og subscribe. Det kunne vi godt blive glade for det. Ja, vi ved ikke, hvad vi skal lave for den her. Vi vil jo gerne, fordi jeg vil gerne lige have nogen, for det er ordentligt. Hvad fanden? -2? Jeg kan ikke spille her. Hvad? Roberto? Hvad kan du ellers spille? Ingenting. Fuck, han er mærkelig. Og Jeppe. Ja. Nå. Jeg kan ikke huske, hvad jeg vil sige. Det er også lidt her uheldigt. 92 i rating, og vi har en 94 som bænken, for han kan åbenbart lige komme ind. Vi har valgt en lortefunktion. For eksempel lave. Det kan være, Jeppe, når han rammer 100k eller et eller andet. 100k, det er lige lovligt meget lige nu. 50 subs. Hvis han rammer 50 subs, så går jeg banas. Så I får en 50 subs special, det er det, jeg siger. Så får I fandme ikke mere at vide. Så ind og subscribe, og hvis det bliver 100, så sker der noget med machine. Så køber jeg fandme en Lamborghini for 3 kroner. Hvor wish. Så har jeg faktisk en idé til en video, Jeppe. Som seerne også lige kan høre. Jeppe, han har 1 krone til at starte med. Og så bytter han det videre, og det kan blive 50 kroner. Nej, 50 special. 50 special. Ja, så får jeg, så kan jeg, fuck. Der skete ingenting alt muligt. Der skete ingenting overhovedet. Nej. Ikke her. Ja. Men jeg skal lige se noget heroppe. Kan han spille en anden position, men det er måske lidt lige. Ja, vi skal bare med. Fordi vi lige får en 96, så vi kan lige. Ja, jeg har mødt hende faktisk i dag jeg spillede. Jeppe, du kommer til at skulle spille på PlayStation i 12 timer, hvis I rammer 100 og 50. Ja. 150, så spiller Jeppe. 150 inden 2025 væk. Så spiller Jeppe 12 timer på PlayStation. Det kan godt være, det bliver FIFA, det kan godt være, det bliver noget andet. Så får jeg fandme en hyggeblok af det ud af det. Og det må jeg være glad for. Okay. Det var fandme nøjeren. Hvad er det, vi laver med livet, Laurits? Vi sidder og fucking optager og stemmer, imens vi optager
til YouTube. Der er nogen, der sidder og lytter på os. Det ved vi det. Det håber vi sgu det. Det ved vi ikke. Jeg håber til den ene følger, der sidder og kigger med. Ja, jeg har 4 subs. 4 subs. Men det værste er, at jeg kender dem alle. Ja, Anton, Emilie, Laura og så Sander. Og jeg kommer lige til at slå en lille mag fra. En Mo. Okay, nu kan vi godt nå at få 93. Og der skete ingenting. Fuck, det kan man så ikke lande. Men der skete Kan du noget. lukke den? Nej, lad være. Der sker ikke noget. Jeg håber det her. Skal vi tænke på kamp? Prøv at se, hvor han kan spille. Please, han kan spille over. Jeg håber, at det kan han ikke. Jo, jeg har taget ham. Jeg tager ham. sgu. Ja, du tager ham ikke. Gider du at lade være din omvendte banan? Og jeg vil du lidt Og et skud til BK, fordi lige Lundsen noget omvendte. Hey, 92 rating. Fuck, jeg kom til Hvis I synes, det er big content, det her. så falder jeg ikke noget. Subscribe og like. Jeg håber virkelig, at der er nogen, der giver på vores. Ja, ellers er det ret akavet. Vi sidder bare og snakker til telefonen. Prøv, I skal lige tænke på, at vi har ikke et kamera eller noget lige her. Vi har en telefon, der står på 2 udbetalinger. Hvis Jeppe rammer 500 subs inden 2027, så putter Jeppes... Nej, så drikker Jeppe surstrømning. Inden 27. Nej, ikke inden 27. Hvis jeg får det inden 25, men det er derfor, at jeg ved... Så putter Jeppe surstrømning. Jamen, jeg ved, at det jo ikke sker, så det er derfor, jeg bare siger, at det kan Hvis vi jo det sker. ikke. Men det gør det ikke. Men Der er jo hvis ingen, der det- kigger med lige nu. Det er der sgu det. Jeg forventer, at jeg går til at kigge med. Ja, og skud til JK. Han laver noget big content. Ja, det er jo bare maskiner og alle maskiner. Så, Kan vi ikke lige få en Theo? det er jo en Theo Hernandez. Ja. Ja, du kan fandme godt være dejligt til. Hvem mangler egentlig kamp, når det er Liverpool-spillere? Og jeg skal lige huske... en Arne Slot. Men- La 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 la. Men I skal lige huske, at Liverpool er jo verdens bedste klub. Det kan man argumentere for, at FCK de er. Jeg prøver at ham, der er FCK fandme ved siden af mig. Jeg ved godt, at han burde bandes fra jorden, men det kan jeg fandme ikke lige få klub. Så tror jeg, det bliver indholdt. Nej, jeg kvæler dig bare. Det er sgu også okay. Det, Så er, bliver det, det sgu det, bedre det gik indhold. fra en børnevideo til en 15 plus video. altså, 18 meter, jeg er nu. altså, hvad fuck er det, vi laver med det? Nå. Min far, han kommer lige om lidt. Ja, han skal lige give en masse ting til ham. Måske, Jeg håber, ja. men jeg håber, I kan lide, at jeg kunne lave meget, fordi altså, jeg har lavet sådan 2 videoer alene. Og det er det. Og så alle andre videoer, det er sammen med andre. Og jeg skal lige huske, de sidste mange videoer, jeg lige har lavet her, det er sammen med en. Og jeg synes lige, I skal gå og følge ham. Han hedder faktisk Bob Bulldog. I hvert fald det, jeg synes lige, jeg kunne huske. Han er en meget hyggelig dreng, og han laver fin content. Han er en Fortnite-creator. Jeg synes godt, I kunne lige at følge Jeppe, ham. han kan godt lide Fortnite. Ja, hold. Jeg har bare ikke lige opdateret det. Ny Og sæson jo. Her ser vi den sidste målmand. En sidste målmand. Altså, kan Kan vi få Van der Sar? kan vi få en bedre end Keba? Det er egentlig det spørgsmål der. Du er der ikke. Ej, så kan det være, han linker til ham der. Det kan godt være, at... Det gør han ikke. Vi har i hvert fald en bedre keeper. Men nu skal vi se. Fuck, jeg vil rive hele lortet ned herovre, mand. Det kan godt være, at der bare ikke er nogen, der ved, hvad FIFA er. Ej, så ser de ikke den her video, Laurits, din dumme banæs. Altså, jeg tror, vi lavede en børnevideo uden at bande. Vi er allerede bandet 900 gange. Jeg er ikke stolt af mig selv. Jeg er stolt. Og skal At vi se, om vi være- kan få en Arne? Fucking Det kan vi sgu ikke. Hvem skal vi tage? Skal vi se, om der er nogen, der linker? Skal vi se, om vi har en på bænken, der lige kan komme ind og shine? Det der, ham der. Og han kan sgu der. Tibi, tjappa. Nej, vi havde ikke nogen. Nå, GG. Boys. Ja, det er ikke så godt. Jeg vil sige, at vi fik... 125. Ja, det, 180, fordi vi manglede en kemi. Hvis I Hvis gerne, I kan lide noget mere af det her, så smid et like. så smid et like. Nu kommer Og I kan jo se, det her det er vores setup. Jeg skal lige se, hvad jeg Jeg skal lige... Jeg skal lige hen. Ja, det er det. Ja, det er keyboard, jeg bare lidt smækker over. Så, ja, men det er GG. Det er det her, der vi har arbejdet med lige nu. Skud til Gamebox. Ja. Jeg håber, I nytter sig med. Og husk lige at følge Bob Bulldog og smid en masse likes. Ses.